beskrive det her. Altså, hvad er det, der rammer dig? Jamen, jeg tror mere, det var den der ubehagelighed, jeg bliver ramt i. Ej, nu kan jeg slet ikke styre det. Det er en ubehagelig stemning, der er på gangen, nu når ledelsen er på gangen. Hvorimod nu, når ledelsen ikke var der, så var det jo en ret løslum stemning, og sådan, ja. Og det var heller ikke muligt at gå til sine tillidsfolk, eller AMR, eller sådan noget den stil, fordi de havde også fået dikteret, hvad rammerne var, så de kunne ikke gøre så meget, og ville heller ikke gøre så meget, fordi så kom de også på den dårlige side af hende, og det havde de ikke lyst til.